I dag vil jeg gerne tale lidt om Guds fulde rustning, som vi finder i Efeserbrevet, kapitel 6, fra 13-17. Vi skal se lidt på, hvad de enkelte dele de handler om, hvor i kampen består. Vi skal have en rustning på, hvordan man så iklæder sig den rustning til den åndelige beskyttelse, hvordan man så gør det som helt konkret, og så også hvorfor det er godt at gøre. Man kan sige, at det, at Paulus han bruger en rustning som illustration, det er egentlig en interessant måde at gøre det på. Men altså, det giver lidt mening, fordi i den tid, hvor at Paulus han skriver og taler, der var hele den kendte verden i det område besat af det romerske imperium. Der er lige taget sådan en illustration med. Omkring år 60, hvor det her brev blev skrevet, der er det romerske imperium, der fyldte det her område af det røde her i det europæiske Europa. Og det gør så, at det har været hverdagsoplevelser at se mennesker gå rundt i den her rustning. Og det er sådan den gængse romerske soldat, han så. Og det gør så, at man kan sige, at når Paulus taler om den her rustning, fordi at det romerske rige var kendt som den mest effektive og dominerende hær på det tidspunkt, så kan man hurtigt tænke på, hvad styrke der ligger i det at have en rustning på, når det er, man skal ligesom udføre sin egen kamp. Og en anden ting, det er netop på grund af det her med det militære budskab, at Paulus skriver til Efeserne for at minde dem om, at de står i en kamp, ligesom vi gør. At de står i en åndelig kamp mellem det gode og det onde. Og det er så det, som vi skal prøve at kigge lidt på i dag. Den åndelige kamp, og så det, hvad Guds fulde rustning det handler om. Det er en åndelig kamp, som at Paulus skriver her i kapitel 6, vers 12, lige inden snakker om rustningen. Så for os står kampen ikke mod kød og blod, men mod myndigheder og magter, mod verdensherskerne i dette mørke, mod ondskabens åndemagter i himmelrummet. Så efterfølgende så går han så ind og beskriver Guds fulde rustning. Så det handler om, hvordan at vi kæmper i den åndelige kamp. Og man kan hurtigt sådan komme til at tænke, at vi har vores problemer med regeringen, eller med politikere, eller med forskellige ting, men meget af det, vi gennemgår, og det vi oplever, det bunder faktisk i det åndelige. Men lige inden vi går videre med selve rustningen, så skal vi også lige kigge lidt på, hvad der er for en modstander, vi står overfor. Og der har jeg ligesom taget 2 historier med, og det er, hvordan Satan han er med til at påvirke vores verden. Så der er taget 2 historier med. Og Satan har jo været i oprør mod Gud fra begyndelsen af. Så den første, det er historien fra Edens have, hvor at han forleder Eva gennem en slange, eller skikkelsen af en slange. Fra 1. Mosebog 3, 1-5. Slangen var det snedigste af alle de vilde dyr, Gud Herren havde skabt. Og den spurgte kvinden, har Gud virkelig sagt, at vi ikke må spise af træerne i haven? Kvinden svarede slangen, vi må gerne spise af frugten på træerne i haven. Men frugten på det træ, der står midt i haven, har Gud sagt, at vi ikke må spise af og ikke røre ved, for ellers skal vi dø. Men slangen sagde til kvinden, vist skal I ikke dø, men Gud ved, at den dag I spiser af dem, bliver jeres øjne åbnet, så I bliver som Gud og kan kende godt og ondt. Den anden historie er fra Jesus fristelse i ørkenen, og den læser vi fra Matthæus 4, 1-11, stykker. Så blev Jesus og ånden ført ud i ørkenen for at friste til djævlen, og da han havde fastet i 40 dage og 40 nætter, led han til sidst sult. Og fristeren kom og sagde til ham, hvis du er Guds søn, så sig, at stenen her skal blive til brød. Men han svarede, der står skrevet, mennesket skal ikke leve af brød alene, men af hvert ord, der udgår af Guds mund.
Der tog djævlen ham med til den hellige by, stillede ham på templets tinde og sagde til ham, hvis du er Guds søn, så styrt dig ned. For der står skrevet, han vil give sine engle befaling, og de skal bære dig på hænder, så du ikke støder din fod på nogen sten. Jesus sagde til ham, der står også skrevet, du må ikke udæske Herren din Gud. Igen tog djævlen ham med sig. Denne gang til et meget højt bjerg og viste ham alle verdens riger og deres herlighed og sagde til ham, alt dette vil jeg give dig, hvis du vil kaste dig ned og tilbede mig. Der svarede Jesus ham, giv bort Satan, for der står skrevet, du skal tilbede Herren din Gud og tjene ham alene, og der forlod djævlen ham, og se, der kom ingen og sørgede for ham. Så man tager den onde strategi, så ud fra historien om Edens have, så ser man, at Satan han sår tvivl om, hvad Gud han har sagt. Han bruger løgn til at tviste det, som Gud han har sagt. Og han negligerer også alvoren i det, som der bliver taget på Guds side af. Og så frister han også en til at være herre i ens eget liv. Når man kommer til fristelsen i ørkenen, så frister Satan Jesus på en særlig måde. Og det kommer til udtryk i den første fristelse, det er, at Satan ligesom prøver at få Jesus til, mens han er sulten og svag, at tage den kraft og retten til at tilfredsstille sin sult, som han har som Guds søn. Den anden den handler lidt mere om, at Satan han prøver at få Jesus til at fabrikere en situation, hvor Gud han er tvunget til at handle på en bestemt måde for at redde ham. Og den tredje, den handler om at friste Jesus til at tage en genvej til at fuldføre sin messianske mission, uden at komme til korset. Og det er også det er påfaldende det, at Satan også siger, at hvis du virkelig er Guds søn, så han stiller igen spørgsmålstegn omkring identiteten. Så for at prøve ligesom at opsummere lidt de her to historier i, hvordan at jeg i hvert fald udlægger nogle af de måder, som er vi bliver fristet på i vores liv, når det kommer til den åndelige kamp, så er sådan kun 7 ting. Den første det er, at der bliver så tvivl om, hvad Gud han siger i hans ord. Der er sandheder, der bliver forklaret, som vi skal være opmærksom på. Vi bliver forledt til at friste til at skulle være herre i eget liv. Og så bliver der også tvivl omkring vores identitet i Jesus, hvem vi i virkeligheden er i ham. Så kan der være noget omkring det at blive stolt og have stolthed igennem at få opmærksomhed. Vi frister til at tage nemme og hurtige løsninger, som der ikke er nødvendigvis af Guds veje. Og så er det at få Gud til at passe ind i vores planer, frem for at vi tilpasser os ind i Guds planer. Djævlen han vil gøre, hvad han kan for at fange de kristne. Man ser også, at djævlen han ligesom kommer først efter 40 dage, hvor det er, at Jesus han er svag i sit fysiske legeme, og det er der, han ligesom har en adgang til at få faste. Peter han skriver det sådan her i 1. Peter 5, 8-9. Vær overvågne og på vagt. Jeres modstander djævlen går omkring som en brølende løve og leder efter nogen at sluge. Slå ham imod fast i troen. I ved jo, at de samme lidelser rammer jeres brødre her i verden. Så det handler lidt om at have en sådan et, hvad kalder det, fint ord, holistisk liv med at være i balance med de fysiske ting, vi vil for nogle gange, hvis man er for træt eller sulten og lignende, så er det sværere at stå imod visse fristelser og visse ting, der kommer til livet. Men når man egentlig ser på hvad Jesus gjorde på korset, så kan man så sige, at Satan, sådan, hvad han har af magt og indflydelse, reelt set, så er han mere en tandløs chihuahua, der dør, end han er en brølende løve. Fordi han har ingen magt, han er ingen reel trussel, fordi han er besejret allerede. Men
vi er jo også i en verden, hvor at, der er en reel risiko for at blive forledt af et forkert evangelium, eller et andet evangelium end det, som de præsenterer. Der er nogle steder, hvor de er meget søgervenlige, og de ønsker ikke at tale om synd. De taler ikke om retfærdighed og dom, men de prædiker et mere udvandet budskab, hvor det bliver mere overfladisk, hvor man ikke ønsker at støde nogen væk fra, hvad det er, at der sker. Altså, fordi nogle gange så kan nogle budskaber godt være lidt mere udfordrende, end at tage imod andre. Men man skal nogle steder have en rar følelse, som tager afsted, og det bliver måske mere selvhjælpsprædiken, når det bliver prædiken af Guds ord. Så er der også en hel kategori, der hedder kærlighedsteologi, hvor man bliver forbindet med løfter om rigdom og succes, og jeg skal gå godt, og ingen problemer, og ingen smerte og udfordringer i livet. Men det handler meget om, at hvis man bare skal tro nok, eller man skal give nok penge til en kirke eller præst eller sådan noget. 2. Korintherbrev 11, 3-4, der bliver det sådan sagt sådan her. Men jeg er bange for, at ligesom slangen forledte Eva ved sin smidighed, skal jeres tanker komme på afveje, bort fra det oprigtige og rene forhold til Kristus. I finder jer jo køn i, at der kommer nogen og prædiker en anden Jesus, end ham vi prædikede, og I får en anden ånd end den, I fik, og et andet evangelium end det, I tog imod. Så allerede på Paulus' tid, der advarer han om, at der er nogen, som der er bevidst, nogle gange måske ubevidst, egentlig prædiker og taler et uddannet evangelium. Man kan sige, i forhold til, at det er Satan, der er bag meget, hvis ikke alt det her åndelige kamp, så er det jo ikke så underligt, at han har mulighed for at kan narre mennesker, fordi han kan jo stadigvæk godt fremstå som en lysets engel, som at det der står i vers 14. Og det er ikke under Satan selv giver sig ud for at være lysets engel. Men Satan er at blive en løgner, og hvad han prøver at gøre, det er for at ødelægge mennesker. I Johannes, der siger Jesus sådan her: I har djævlen til fader, og I er villige til at gøre, hvad jeres fader lyster. Han har været en morder fra begyndelsen, og han står ikke i sandhed, og der er ikke sandhed i ham. Når han farer med løgn, taler han ud fra sig selv, og for løgner er han og fader til løgn. Så det er sådan lidt den onde strategi på at komme med smidighed. Nogle gange så vil han arbejde gennem andre kristne, nogle gange så vil han komme med en tanke, en følelse lignende, som man tror er en selv. Men i virkeligheden så er det den onde, der kommer, og så efterfølgende kommer med fordømmelse for at sige, hvor er du en dårlig kristen. Men der er også en Jesus-strategi. For hvad er det så, man gør, hvordan man står i den der åndelige kamp? Jamen altså, det Jesus han gør, det er, at han bruger skriften. Men faktisk så, når det er, at Satan han frister Jesus, den anden fristelse, der citerer Satan faktisk salme 91, 11-12. For han giver dig sin engle befaling om at beskytte dig på alle dine vegne. De skal bære dig på hænder, så du ikke støder din fod på nogen sten. Så det er altså muligt, at Satan kan bruge Guds ord imod os. Så det er derfor, at det er så vigtigt at kende Guds ord og kende Guds karakter, for at vide, hvornår bliver ting brugt på en forkert måde, bevidst eller ubevidst. Og det er så der, hvor man kan sige, at Jesus han viser vejen. Fordi ved alle tre fristelser, der citerer Jesus skriften, der så på denne side af det gamle testamente. Til den første, så citerer Jesus 5. Mosebog 8:3, det er det omkring stens brød. Han ydmygede dig og lod dig sulte og gav dig manna at spise, som hverken du eller dine fædre kendte, for at lade dig vide, at mennesket ikke lever af brød alene, men alt, hvad der udgår af hans mund. Den anden fristelse omkring Guds trofasthed, der citerer Jesus 5. Mosebog 6:16, hvor han siger,
Du skal frygte Herren din Gud, ham skal du tjene, og ved hans navn skal du sværge. Jeg kommer til at hoppe en skriftet frem. Det var lige en lille spoiler for den næste fristelse. Den her det er jo så, I må ikke ud af skal Herren jeres Gud, sådan som du gjorde ved Massa. Og den tredje, det er så den, vi kommer til at læse op. Du skal frygte Herren din Gud, ham skal du tjene, ved hans navn skal du sværge. Så Jesus han citerer Guds ord 3 gange for at stå imod de fristelser, som han møder. Og det er det, som Guds fulde rustning det handler om. Det handler om at kunne forsvare sig og blive udført en åndelig rustning til at stå imod Satans angreb i alle de afskygninger, som de nu engang kan komme. Så nu læser vi lige Guds fulde rustning fra Efeserbrevet 6:13-17. Tag derfor Guds fulde rustning på, for at I kan stå imod den på den onde dag, overvinde alt og bestå. Så stå der fast, spænd sandhed som bælte om lænden, og ifør jer retfærdighed som grunde, og tag som solfødende villighed til at gå med fredens evangelium. Og alt skal I løfte troens skjold, hvormed I kan slukke alle den ondes brændende pile. Grib frelsens hjelm og åndens sværd, som er Guds ord. Jeg vil ikke gå igennem den kronologisk, sådan som at det er beskrevet her i skriftstedet, men jeg har i stedet for valgt at lave en prioriteret rækkefølge, for ligesom at sige, okay, der er sådan en, sådan som jeg ser det, en naturlig progression i det. Så vi skal først igennem sværdet, så bæltet, skjoldet, hjelmen, grunden og så skoene. Men inden da, skubber lige lidt mere cliffhanger-agtigt, så skal vi se lidt på den åndelige kamp. Fordi at meget af det her, det handler om Guds ord, det handler om tro, og det er bare umuligt at behage Gud. Det er umuligt at behage Gud, hvis man ikke forstår. Der står sådan her i Hebræerbrevet 11:6. Men uden tro er det umuligt at behage ham, for den, som kommer til Gud, må tro, at han er til, og lønner dem, som søger ham. Og i Habakuk 2:4. Se den overmodige og uden retskaffenhed, men den retfærdige skal leve af tro. Og hvor kommer tro så fra? Det ser vi i Romerbrevet 10:17. Troen kommer altså af det, der høres, og det, der høres, kommer i kraft af Kristi ord. Og Jakobsbrev 1:21, der skriver han sådan her: aflæg derfor al urenhed og al den megen ondskab og tale med sagtmodighed imod det ord, som er indplantet i jer, og som kan frelse jeres sjæle. Så derfor så er det, vi starter med sværdet, som der er Guds ord. Og der er kraft i Guds ord. Og pudsigt nok, så kan man sige, at det hele Guds rustning, så er det eneste stykke udstyr, som der er ment til angreb, når man tager sådan den militære billede, det er sværdet. Så er alle Guds rustninger, så er 5 af dem, det er enten forsvars eller noget utility, ikke det er dansk, men sådan, det er sådan noget, hvor man ikke kan bruge det sådan noget praktisk, hvor at Guds ord, det er svært. Så det er det, vi går til angreb med, det er det, vi ligesom har at bruge til, når vi har kampen. I Hebræerbrevet 11:6, så skriver forfatteren sådan her: men uden tro er det muligt at behage ham, for den, som kommer til Gud, må tro, at han er til, og lønner dem, som søger ham. Det er et helt forkert sted. Det er helt nødvendigt. For Guds ord er levende og virksomt og skarpt og noget til ikke svær. Jeg synes nok, det lyder underligt det andet der. Det trænger igennem, så det skiller sjæl fra ånd og marv på ben og er dommer over hjertets tanker og meninger. Så det er i Guds ord, at vi finder det, der skal undervise os og lære os om Guds kærlighed, Guds karakter. Så det hele starter ved at finde de svar, vi leder efter i Bibelen, Guds ord.
Det er i Guds ord, at vi udrustes til at stå imod de løgne, som der kommer imod os. Det er ved at læse i Bibelen, at vi bliver mindet om de løfter, at Gud har givet, den arv, vi har fået, den sejr, som Jesus han har vundet, og blive mindet om det, når vi står i stormen i vores liv. For lige at have nogle flere skrifter til at understrege det her, så tager vi fra Esajas 55:11. Sådan er mit ord, som udgår af min mund. Det vender ikke virkningsløst tilbage til mig, men det gør min vilje og udfører mit ærne. 2. Timotheus 3:16-17. Et hvert skrift er indblæst af Gud og nyttig til undervisning, til bevis, til vejledning og til opdragelse i retfærdighed, så at det menneske, som hører Gud til, kan blive fuldvoksen, udrustet til al god gerning. Og det Efeserbrevet slutter faktisk af efter der i vers 18, 18. Under stadig bøn og anråbelse skal I altid bede i ånden og holde jer vågne til det, og altid være udholdende i forbøn for alle de hellige. Så hele Guds rustning bliver faktisk sluttet af med, hvad er bøn for hinanden. Så der er virkelig fokus på det. Det næste stykke udstyr, det er bæltet. Bæltet det er sandhed, så det handler om, at når vi går til Guds ord, så skal vi også være overbevist om at tro på, at Guds ord taler sandt. Der er meget godt starte med Jesus. I Johannes 14:6. Jesus sagde til ham, jeg er vejen, sandheden og livet, ingen kommer til faderen uden mig. Jesus han beder os sådan her i Johannes 17:17. Hellig den i sandheden, dit ord er sandhed. Så det er Jesus egne ord omkring, hvad Guds ord er, at det er sandhed. I salmen 119:160, der står sådan her, så med dine ord sandhed, og alle dine retfærdige Gud gælder i evighed. Og i Johannes 8:32 står der, og I skal lære sandheden at kende, og sandheden skal gøre jer frie. Igen, hvis man tager lidt det militære, der er det, når du har billedet på, så er det, der støtter op og holder fast på rustningen, og det er også det i, at sværdet det hænger og er klar. Så på den måde, som din sandhed det bygger op og holder styr på hylden. Hvis man ikke tror på, at Guds ord er sandhed, hvad opmuntring kan man så få af det? Det næste, det er så en styrket tro. Troens skjold. som står i Hebræer 11:1. Tro og fast tillid til det, der håbes på, og overbevisning om det, der ikke ses. Paulus har også en stærk proklamation i Galaterbrevet 2:20. Jeg lever ikke mere selv, men Kristus lever i mig. Og mit liv her på jorden lever jeg i troen på Guds søn, der elskede mig og gav sig selv helt for mig. Jeg ved godt, at det kan være nemmere sagt end gjort. Jeg ved godt, at der kan være tider, hvor at man kan føle, at livet er udfordrende, og ting er svært, og den tro, man har, den er måske ikke lige så stærk og så stor den, som den er. Men så er det jo også dejligt, at jeg kan sige, Gud han viser, at man også kan bede om mere tro. Så når livet bliver svært, så bed for tro, ligesom man her gør i Markus 9:23. Jesus sagde til ham, hvis du kan, alt er muligt for den, der tror. Straks op, kan svar. Jeg tror, hjælp min vandkær. Så det er også muligt at bede Gud om at styrke ens tro. Tro, det er en form for en gave, som Gud giver. Det næste stykke udstyr, det er frelsens hjelm. Frelsens hjelm. Hjelmen den beskytter ligesom hovedet. Det er det, som du har hjørnet. Og det er også meget sigende eftersom, at meget af det her i en anden kamp, det foregår i vores hoved. Det her i vores tanker, at man kan tvivle, de omvendt kommer. Ens tænkning, den kan være meget negativ, og hvis man ikke kan overskue tingene, så er det i ens hovedting, det foregår. Så det er der, det er godt igen og igen, og igen, at holde fast ved troen på den sandhed, der høres gennem Guds ord, og derigennem, der er det, man frelses. Som der står i Efterbrevet 2:8 og 9. For at den nåde er i frelst ved tro, og det skyldes ikke jer selv, gaven af Guds. Det skyldes ikke gerninger, for at ingen skal have noget at være stolte af.
tror måske, der er mange af kapitel her i Hjertefortællingen. Det er et eller andet kapitel i Rombrevet, vers 10 og 9. Eller noget af den stil, det skal jeg lige finde ud af på et eller andet tidspunkt, hvordan jeg ser det her. Det er min klasse fejl. For hvis du med din mund bekender, at Jesus er Herre, og i dit hjerte tror, at Gud har oprejst ham fra de døde, skal du frelses. Så det er i de svære tider, at det er godt. Og husk at gentage, jeg er frelst. Det er Guds nåde for ret inden for hans trone, og det står fast. Det næste stykke udstyr, vi har at gøre med, det er grundgen. Der er retfærdighed. Så der sker noget helt fantastisk, når man bekender sine synder, man giver sit liv til Jesus, og gør ham til herre i ens liv. Og det er derigennem, at man bliver retfærdiggjort. I Filipperbrevet, hvor der står 3:8-9. Da jeg regner, så vist alt for tabt på grund af den langt større kende Kristus Jesus, min Herre. På grund af ham har jeg tabt det alt sammen, og jeg regner det for skam, for at jeg kan vinde Kristus og finde i ham, og finde til ham. Ikke med min egen retfærdighed, den fra loven, men med den, der fås ved troen på Kristus, retfærdighed fra Gud, grundet på troen. Og i 2. Korintherbrev 5:21, ham der ikke kendte til synd, har han gjort til synd for os, for at vi kunne blive Guds retfærdighed i ham. Matthæus 6:33 siger sådan her, men søg først Guds rige og hans retfærdighed, så skal alt andet gives jer i tilgivelse. Så kommer vi til skoene. Man kan sige, at alt det kulminerer i en eller anden form for handling. Og det er derfor, at det er godt at være villig til at tage ud og tjene. Og det er også noget, at Jesus taler om at være sendt. I Markus 10:43-45. Sådan skal det ikke være blandt jer, men den, der vil være stor blandt jer, skal være jeres tjener, og den, der vil være den første blandt jer, skal være alles træl. For ikke menneskesønnen er kommet for at lade sig tjene, men for selv at tjene at give sit liv som løsesum for mange. Så det er en ting, det er Jesus, der siger det. Tjen hinanden. Nu har jeg ikke taget det hele med, for det er et rimelig langt stykke. Det er fra Johannes 13:1-17. Det kan man selv læse, hvis man tager det. Men der er Jesus i gang med at tjene sine disciple, fordi han vasker deres fødder. Og der var noget i den kultur, hvor det var noget af det mest ydmygende, man kunne gøre. Det var noget, tjenerne gjorde. Så det er også, disciplerne har også en voldsom reaktion på, at han vælger at vaske deres fødder, fordi det er helt uhørt på den kultur. 1. Peter skrev 4:10 siger sådan her, som Gud forvalter af Guds mangfoldige nåde, skal enhver af jer tjene de andre med den nådegave, han har fået. Og så Esajas, lige for at citere det derfra, der er han en villig tjener, hvor han siger, her er jeg, send mig. Det var så hele Guds rustning, vi nu har været igennem, sådan de enkelte dele. Jeg håber, at I lige kunne fornemme den der progression af, hvad det starter med. Start med Guds ord, tage sandheden, derigennem man bliver overbevist omkring frelse, retfærdighed og det hele. Men der er også en anden lille sandhed omkring det her, og det er, at man skal bære sin egen rustning. Man kan ikke kæmpe sin egen kamp med en anden rustning på. David, der er noget globalt i PowerPointen. Jeg har konverteret fra MacBook til PowerPoint, så det, der er den der nybrød legalt, den der. Ja. Det er i hvert fald historien, det er 1. Samuels bog 17:38-39. Lige der, det er der, hvor David han skal i kamp mod Goliat. Og han får kong Sauls rustning på. Og han kan se, at det fungerer ikke. Det har jeg ikke prøvet før, så det går ikke. Så det var lidt sådan en lille illustration omkring, at man kan ikke kæmpe med en andens rustning på. Man kan ikke leve og frelses på en anden persons tro.
Man kan ikke stå imod de løgne, der kommer, fordi at andre bliver overbevist om det. Man skal selv have sin egen overbevisning. Hvis man ikke selv lader sig fylde af sandheden og blive opbygget af Guds ord, så hjælper det ikke lige meget, hvor meget andre de styrer omkring en. Man skal selv gøre det. Man skal tage ejerskab for sit eget liv. Så bare nu satser jeg på, at det næste her, det fungerer. Ja, nu prøver vi lige at gå igennem det hele igennem, lige med det vinkel, at man har en anden spørgsmål på, så at sige. Læser man ikke selv og bliver fortrolig med Guds ord, kan andre bilde hvad som helst ind. Ligesom Satan der prøver at bruge og diktere skriften for at forlede Jesus, så er der andre, der kan bruge skriften på forkerte måder. Så hvis man ikke selv kender ordet, jamen altså, I ved måske med en selv, så det må jo være sandt, der bliver sagt. Når det kommer til sandhed, navigerer man ikke ud fra, hvad der er sandt, kan man blive forledt af løgne og tvivle på Bibelen. Troen. Man kan høre nok så meget fra andre, men når problemerne kommer, og man ikke selv har læst og fyldt sig op af Guds ord og fundet styrke deri, hvor skal troen på, at Gud er med en gennem dødskyggens dag, så komme fra. Og hjælpen til frelse er man i frelse. Hvad med den synd, man lige bruger? Jeg er jo heller ikke lige så heldig som de andre. Gud kan ikke bruge mig til noget. Hvor skal ens vidsthed om frelse komme fra, hvis man ikke selv oplever Guds ord forvandlet i? Og bundlen. Retfærdighed. Retfærdiggørelse er det noget af det sværeste at forstå. Nu står jeg her og deler Guds ord. Hvor mange her vil sige, at de er lige så retfærdige som mig? Af jer. Hvor mange af jer må også sige, hvis jeg spurgte, er I lige så retfærdige som Paulus, der har skrevet stort i det nye testamente? Sandheden er, at vi alle sammen er lige så retfærdige som Jesus. Og den overbevisning kommer man ikke let til. Men fordi Jesus blev på korset, og vi har fået helligånden, så står vi ret ind foran Gud, og er lige så retfærdige som Jesus er. Og det kan være svært at sluge, men det er nu engang sandheden. Det er også den her romerske rustning, at den yder ikke god beskyttelse, hvis man har ryggen til. Så hvis man har ryggen til sin fjende, så er der sådan en adgang. Så derfor så handler det også om, at man konfronterer sine udfordringer. Man står fast, tro og tillid til, at Gud fører igennem. Jeg læste på et tidspunkt sådan en artikel omkring adfærd af bisserne, dyret bisserne. At når der kommer en storm, så vil forskellen på en ko og en bison er, at koen vil løbe væk fra stormen, og den vil blive udmattet og træt, og stormen alligevel indhuse den. Så den vil være fuldstændig smadret, og så vil stormen komme alligevel. Men bison derimod, den løber direkte imod stormen for at komme hurtigere igennem den. Så der er et eller andet omkring det, at konfrontere de udfordringer, der kommer frem for at løbe væk fra dem, fordi man kan komme hurtigere igennem. Så der er en bison, der er ikke god. Vi ser også i historien omkring David, hvor han skal slås med Goliat, at han løber hen imod Goliat, der hvor han skal slås med ham. Så hvis der kommer i livet af udfordringer, kampe fysiske som åndelige, så kommer man igennem styrke på den anden side ved at have Guds hjælp med sig. Og det betyder ikke, at der ikke kommer ar og men, men man kommer igennem, for Gud han er med os, og det har han lovet i sit ord. Så er der nogle kampe, som der var længere end andre. Og man kan også sige, at den åndelige kamp ikke er rar, men det er på en eller anden måde også et sundhedstegn. Fordi hvis der er noget, den onde han ikke ønsker, det er, at vi som kristne, vi trives og vi blomstrer. Så jo mere kamp der er, jo større en trussel er man også imod den ondes rige. Hvis man slet ikke oplever noget, så er det fordi, nu er det min udlægning, at den onde kigger på en og tænker sådan, der er ikke en fare, der kan man bare lade den person være. Så ikke at man nødvendigvis skal opsøge den åndelige kamp, det kommer af sig selv, men der kan også være et sundhedstegn i, at man er på rette vej med Gud, fordi den onde vil prøve at forhindre en i at komme videre.
Men overordnet set, så handler det her meget om, jeg kommer til at trykke på et eller andet. Fuldfør løbet. Sådan der. Alt det går godt. Det handler om at fuldføre løbet og ikke falde fra. I 2. Timotheus 4:7-8 skriver han sådan her: lad os se den gode side, fuldfør løbet og bevare troen. Nu har jeg retfærdighedens sejrskrans i vente, som Herren, den retfærdige dommer, på den dag vil give mig, og ikke mig alene, men alle dem, som har glædet sig til hans tilsynekomst. Og Hebræerbrevet 12:1-2 slaget, der også os, som har så stor en skyld at vide omkring os, kigger os på enhver byrde og forsøgning, som så let omklamrer os og holder ud i det løb, der ligger foran os. I det vi ser hen til Jesus, troens banebryder og fuldender, som for den glædes skyld, der ventede ham, udholdt korset uden at indse det skam, og nu sidder på højre side af Guds trone. Apostlenes gerninger, der står sådan her i 20:20. Men jeg tillægger ikke mit liv nogen betydning, når bare jeg må fuldføre mit løb og den tjeneste, jeg har fået fra Herren Jesus, at vidne om evangeliet og Guds nåde. Og så skulle jeg lige, med skriftledsmæssigt, vil jeg lige slutte af med Jesus, der siger sådan her i Matthæus 16:26. Hvad gavner det et menneske at vinde hele verden, hvis sjælen går fortabt? Findes der noget, der er mere værd end et menneskes sjæl? Det sidste er taget fra den hverdagsdanske. Fuldfør løbet. Hvordan gør man det? Jamen det er ved at holde fast og stå fast i det, som Gud har for os. Det er ved at holde ud, når der er udfordringer, og for at komme igennem den åndelige kamp, så ifører vi os Guds fulde rustning med alt det gode, som jeg nu har spillet. Jeg ved godt, at vi har været igennem rigtig mange skriftsteder. Faktisk har vi været igennem 41. Og det er sådan lidt bevidst, ubevidst. Altså sådan, der er mange ting, jeg gerne vil dele, men det er lidt bevidst i det, at jeg gerne vil understrege, hvor meget saft og kraft og gode ting, der findes i Guds ord. Og jeg vil understrege hver enkelt punkt til mig, som jeg kunne ved at vise ting fra Bibelen for igen at understrege vigtigheden i at kende Guds ord og vide, hvad man kan finde i det. Så jeg vil bare sige, at hvis man er interesseret, så kan man gerne skrive til mig på Messenger eller på anden vis. Og så vil jeg gerne sende min PowerPoint til folk, hvis man gerne vil sidde med de her skriftsteder selv og lignende, så vil jeg gerne vide det. Det er ikke noget problem. Så det er bare et spørgsmål at skrive til mig, og så fat i mig bagefter. Og det gælder så også alle dem, som der følger med over Facebook eller lignende, eller hvordan det er online. At man kan skrive til mig, hvis man gerne vil have det på PowerPoint. Men afslutningsvis vil jeg sige, hold ud i troen på det håb, der er i Jesus, i medgang og modgang, og indklæde jer Guds fulde rustning, så I kan stå den onde imod, når han prøver at frarøve jer alt det, som Gud har givet gennem Jesus. Lad os opleve det sammen. Himmelske Far, jeg takker priser dig, og jeg beder dig om, at du vil fylde os med dit nærvær. Du fylder os med din fred, og du hjælper os til at søge dig og søge sandheden gennem dit ord, og hjælper os til at blive udrustet til alle gode gerning for dig, din rige, og også for at kunne modstå alle den onde, brændende kilde. Så vær med os, dæk os med dit blod og beskyt os, og lad os opleve, hvordan at du giver os gennembrud i livet, for din er din herlighed. Lad din vilje ske, Jesus. Amen. I det sidste flot billede af Guds rustning. Wow, det var flot.